Så optager vi vist igen. Og action. Og goddag og velkommen igen. Nu prøver jeg igen. Det er så god mandag den 10. februar. Det er dagens tredje video. Jeg var lige i gang med at optage en video, men så fik jeg en lyd fra mit kamera, og video stoppet. Det har jeg problemer med, det her. Det har noget at gøre med mit SD-kort, men det har jeg problemer med det her DJI Action videokamera, at videoen kan stoppe. Men jeg har altså også optaget over 1000 videoer nu med det her Action videokamera. Men jeg tænkte bare at lave en video, der hedder God mandag den 10. Hvis jeg kan få lov til det, hvis videoen ikke stopper, tror vi, jeg optager nu. Det gør vi. Jeg har lige ligget en halv times tid og kigget på noget video fra en ung mand i Jylland, der hedder BF Lifestyle. Det er en ung mand på, jeg ved, han er 27 år. Han er rigtig glad for biler. Han har sådan nogle super biler. Dodge Viper, Lamborghini og et eller andet, han har et hus i Jylland. Det er sådan en Marcus HD-agtig type, bare sådan lidt ældre, med nogle flere biler. Han har så bare et arbejde i forhold til ham der, Marcus HD, har ikke noget arbejde. Han sidder bare der fjoller og spiller, hvad hedder det der, Fortnite, og får doneret en masse penge. Men ham den anden, han har et rigtigt arbejde sikkert, han er håndværker, tror jeg. Og han har købt brugt sine penge til, i stedet for at han har gået og drukket dem op, så han har brugt sine penge til at købe hus og et bil og sådan ting. Det var ikke for at snakke om hverken ham eller Marcus HD. Men jeg kan godt se, at der er forskel på folk, YouTubere, som bor i hus og har bil. Og jeg kan også se, at der er, det er Monko TV, det her. Jeg bor til en lille lejlighed med et telt i stuen. Der kan jeg godt se, at det virker måske lidt mærkeligt, hvorfor jeg gør det, og jeg er pensionist og ingen penge. Men det er sådan, som Monko TV er. Jeg har ikke tænkt mig at lave om på videoen. Jeg er John Olsen, jeg er Monko TV, og vi har ikke en krone, vi har kun gæld og lån, og vi har ingen penge, vi har ikke en skid. Og en af grundene til det er selvfølgelig også, i mange år i mit liv, der har jeg jo brugt mine penge forkert. Jeg har drukket mange 100.000 kroner op af byen. Det er klart, hvis jeg har gemt nogle af de mange 100.000 kroner, jeg har drukket op de sidste 25-30 år, så kunne jeg jo godt have fået et kørekort. Jeg kunne købe mig en bil, eller jeg kunne have købt den lille sidebord, jeg havde haft. Det kunne jeg have købt 20-30 gange, kunne jeg have købt. Sådan en lille sidebord til 30.000 kunne jeg have købt 10 gange. Jeg kunne godt have haft nogle ting, men det havde jeg så ikke. Man kan ikke få det hele. Man kan ikke både, hvis man har en lav indkomst som mig, man kan ikke både gå og hygge sig og drikke sine penge op og bruge sine penge åndssvagt, og så samtidig spare penge op og købe nogle ting. Det kan man ikke. Og så det er sådan lidt enten eller. Enten har man det sjovt, og så bruger man de der 6-8-9.000, man nu har på fis og ballade om måneden, og så har man ikke noget, eller så er man bare hjemme og forsøger at gemme 5.000 om måneden. Men det kunne jeg godt, i stedet for alle mine online-lån. Jeg kunne godt have lånt, i stedet for eksempel, jeg lånte jo 2x50.000 kontant sidste år. Et lidt dårligt online-lån. Det kunne også godt have været et lån til 100.000. Jeg kunne have lånt 60.000 til en bil. Det er 20% udbetaling. Det kunne have været 12.000 udbetaling. Så kunne jeg have lånt måske 60.000 til en campingvogn. Eller jeg så vandrende så også langt lavere. Så i stedet for at jeg går og afdrager på min lån nu, jeg ikke har fået nogen ting for det. Jeg fik nogle kontanter, som jeg indfriede i kassekredit og et eller andet. Og de der penge for min lån, de har jo ikke gået i mit daglige forbrug. Der kunne jeg jo have haft lånt nogle penge til at købe en bil og en campingvogn. Men det kan jeg ikke. For først har jeg ikke noget kørekort.
Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge en bil til. Jeg må ikke køre i den. Jeg har ikke tænkt mig at køre rundt uden kørekort. Og jeg skal altså have et kørekort. Det skal jeg altså bruge 15.000 til. Mindst. Det er ikke bare 15.000, jeg skal bruge til kørekort. Jeg skal også bruge transport frem og tilbage og tøj og alt muligt andet. Yes, for øvrigt bor jeg heller ikke langt hen i Jylland, hvor husene er billige og sådan ting. Og den her lejlighed ser måske latterlig ud. Der er 30 års ventetid på den her lejlighed, og skal man købe sådan en lille lejlighed på 57 kvadratmeter. Den her lejlighed koster sikkert mere end mange parcelhuse i Jylland. Den her lejlighed koster sikkert mellem 1,5 og 2 millioner. Hvis man skulle have sådan en lille lejlighed, som jeg bor her nord for København, på 60 kvadratmeter, så kommer man nok til at slippe over 1,5 million kroner eller 2 millioner kroner. Så det er dyrt. Jeg kan ikke gå og sammenligne mig med folk, der bor langt ude på landet i Jylland og sådan nogle ting, hvad de har. For først så har jeg ikke noget arbejde. Jeg har pensionist. Jeg har førtidspension, og jeg har en stor gæld. Jeg har en gæld nu. Så for øvrigt, hvis jeg havde så mange penge, så har jeg altså ikke brugt mine penge til sådan nogle sportsvogn og sådan nogle ting. Så har jeg altså købt en ordentlig bil, så har jeg købt en Jeep. Så har jeg købt en Range Rover eller en Jeep, en bil, jeg kunne turde rejse med. Så har jeg købt sådan en lille pose, hvor man kan have en lille håndbanetaske i. Yes. Jeg har købt sådan en tosædet sportsvogn med sådan en lille bagsæde, hvor der ikke kan sidde nogen mennesker. Så jeg købte sådan en stor Range Rover, en SUV, eller... Ja, skulle det være sådan nogen, så jeg købte sådan en van måske. Sådan en der Ford Dodge van, sådan en der rejsebil, man har i USA. Det er bare så ikke lige noget, man kan købe sådan i Danmark. De er dyre. Nej, jeg tænker på en van, det er sådan en minibus. Man kan rejse i, det hedder Dodge van, og Ram Van og sådan nogle ting, og de har mange navne. Ford laver også nogle vans, det er sådan nogle minibus, det vi kalder minibus Danmark. Den bruger de, er de meget svære, de er glade for sådan nogle amerikanerbiler i Sverige. De har jo heller ikke bilafgifter, og bilerne er meget billigere i Sverige end i Danmark, så... Sverige er så også meget, meget stort. Det er 2.000 km langt, så vi bruger altså rigtig meget biler i Sverige. De er rigtig glade for biler i Sverige. Og det er også derfor, så har de nogle gode biler i Sverige. Også gode, hvor man kan få brugt bil for få penge. For under 20.000 danske kan man få en lækker Mercedes eller en BMW eller sådan noget. Eller en Audi eller sådan noget. Kan man godt få. Det var ikke nogen video om det. Men fred med det, med sådan nogle YouTubere som Marcus H. Det er sådan nogle mener, de har lyst til at køre rundt en bil til 1 million kroner og bruge deres penge på det. Så skal de selvfølgelig have lov til det. Det er ikke det, jeg vil have brugt 1 million på. Og hvis jeg havde pengene. Nu er jeg også en ældre mand, nu er jeg ikke en ung mand på 25 og skal ud og se smart ud for damerne. Ja, som sagt, jeg har nok købt en mere praktisk bil. Købt en Land Rover eller en Range Rover. En stor SUV, der kunne sidde 7 mennesker i. En bil, man kan rejse i. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle med, sådan en lille Ferrari eller sådan en ting. Yes. Eller så har jeg taget et stort kørekort, og så kører den store lastbil. Ja, yes, en stor tung lastbil i forhold til sådan en lille sportsvogn. Det er sådan en lille blækdåse, sådan en lille sportsvogn, så er det ikke. Det er sådan noget andet derude. En kæmpe, kæmpe, kæmpe lastbil. Inden lige kan køre sådan en lille blækdåse, det er noget andet. Jeg ved ikke, hvad den her video handler om. Men jeg kan godt se, at i forhold til andre af jer, som følger på YouTube,
især selvfølgelig også nogle videoer af sådan nogle unge mænd, der har hus og bil, og det er der mange kendte YouTuber, der har. De har jo eget hus og sådan nogle ting. Men Demoku TV, det har vi ikke, og tak for at følge med. Og nu vil jeg uploade den her video her. Jeg tror, jeg vil se noget Netflix. Jeg er ligget syg på køle i en uge, så jeg er ikke sådan helt frisk. Så. Nej, jeg har fulgt ham der. BF Lifestyle har jeg fulgt ham. Jeg ved ikke, om jeg begynder til at skrive det, fordi jeg har ikke lyst til at skrive så meget, fordi folk, de er rigtig edit, ikke deres, de modererer ikke deres chat på deres YouTube. Så jeg skriver ikke så meget kommentar, sådan sagt til YouTuber mere. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre, fordi de redigerer ikke deres chatspor, sådan nogle ting. Så, yes, jeg har nok med på min egen YouTube-kanal. Og nogle gange kunne jeg godt have lyst til at bare tage kommentar fra, mulighed for at skrive kommentar fra på min YouTube-kanal. Men det er ikke så slemt mere, fordi folk, de ved, at jeg bare parkerer folk og sletter. Men der lige nu, for eksempel nu, jeg har været syg, der har jeg ikke tjekket mine kommentarer mange dage. Men jeg har jo ikke tusindvis, der sidder og skriver. Så, yes, det kunne godt være bare, at man skulle gøre det. Bare til det er der faktisk rigtig mange, der gør. Og små tv-stationer, så de gider ikke at bruge tid på at svare alt på noget andet muligt tumpet, folk sidder og skriver. Så det er så nemmere at bare tage mulighed for kommentaren frem. For det er klart, hvis man giver folk mulighed for at bare sidde her helt anonymt og sidde og skrive alt muligt plader. Det er der også nogen, der vil undgå at gøre. Og så skal man til at bruge tid, og udover man skal til at læse, så skal man også bruge tid på at slette og blokere og sådan noget. Ting. Så. Men det gør jeg jo gerne, som jeg synes, det er rart. Der er nogen, der synes, det er sjovt at skrive en kommentar. Men, yes, jeg ved ikke, hvad den her video handler om. Kan I have en god dag? Jeg vil se noget Netflix og bare sige skål. Det kunne godt være, at jeg skulle gå en tur nu, hvad er rum. Jeg tror ikke, jeg går en tur alligevel. Jeg tror, jeg vil bare gå i seng igen. Nej, men sådan er det. Folk har forskellige liv. Det kan godt være, at det ser sjovt ud. Altså mig ældre mand, jeg bor i en lejlighed, ikke nogen penge og bor i telt. Men der er altså rigtig mange 100.000 mennesker, som ikke rigtig har nogen penge, som bare betaler deres husleje, deres regning og sådan ting. Og de ikke har særlig mange penge til over, så der sker faktisk ikke så meget spændende i deres hverdag. Det er der faktisk rigtig mange millioner mennesker, der har sit liv. Så. Yes, men jeg vil stege en kremelet, kone og ris. Jeg har lidt brun sovs. Og tover, så har jeg taget en, ikke en kremelet, jeg har taget en svinekotelet op. Jeg vil koge lidt ris. Men kan I have en god dag også, og yes, undskyld, men så kan I jo følge med, så kan I jo se, hvordan det går mig på min YouTube-kanal. Jeg lægger jo mange videoer op, det gør jeg. Men det er jo ikke det samme som at følge mig, Eric, og følge sådan en lille rum, et år. Rig YouTuber, om der er masser af penge og har en bil og kæreste og et lækkert hus, og skal vise alle de dyre ting, de har købt. Det har jeg ikke. Jeg bor sådan lige nu. Jeg går og venter på, at jeg får råd til at købe en king-size-dyne, jeg skal bruge som gulvtæp. Mit tæppe koster 800 kroner, og så skal jeg bruge tre lægunderlag, 300 kroner styk. De dyreste skumlægunderlag i friluftsbutik, de koster. Nu skal vi stoppe videoen. Det koster 300 stykker. Dem skal jeg have, tre af dem. Det er 1200 kroner. Plus en dyne. Det er 800. Det er 2000. Og dyne betaler 4.000. Det er 2500.
Yes, det skal jeg bruge til bunden af mit telt. Og det er derfor, jeg har mit telt stående nu. Videoen for lang. Giv jer en god dag. Og godt.